Her er der så et terrarie med lugubris, tror jeg nok de hedder. Dem har jeg lige købt her for et par dage siden på Hedenstedmessen. Jeg har taget en kæmpe papkasse med for ligesom at holde dem i, fordi jeg troede de var en lille smule større. Men det var det ikke. De er faktisk kun en 2 cm krop og så 2 cm hale, så det er vel 4 cm i det hele. Hvilket jo nok, jeg håber de bliver lidt større, men ja. De er i hvert fald cirka 3 måneder gamle, og de bliver kønsmodne, når de er 8-10 måneder gamle, og det er formentlig kun hunner. Lige præcis den her art behøver ikke at have nogle hanner for at lægge æg, for at lægge befrugtede æg, faktisk det er lidt sjovt. Så ude i naturen, der er hannerne næsten også udryddet allerede, fordi at de ikke har brug for dem. Så det er jo en lidt skræmmende tanke. Men i hvert fald, jeg købte 5, og jeg kan max finde 4, når jeg leder det hele igennem. Jeg ved, der plejer at sidde 2-3 stykker heroppe på den her pind, og så sidder der en nede i den her plante. Nogle gange en af de andre også. Men jeg kan kun finde 4, så spørgsmålet er, om den ene har gravet sig ned. Eller om den er stukket af. På trods af, at det er et exoterrarie, så som burde være flugtsikker, så er der altså nogen, der godt kan stikke af. Blandt andet hernede, der har jeg sat noget sølvpapir ind, fordi jeg er rimelig sikker på, at det der lille bitte hul, der er der, at de godt kan stikke af der. Så derfor kommer der lige noget sølvpapir ind der. Ja, man kan selvfølgelig ikke få det ind igen. Men burde der så ikke kunne komme ud hele vejen op her? Jo, men hullet er ikke så stort der. Der står der så noget frugtmos, sådan noget babymos, som det skulle være rigtig godt. Og derover er der lidt vand, men ellers så sprøjter jeg det jo hver morgen. Så der kommer lidt fugt, og det skulle gerne udtørre i løbet af dagen eller i løbet af eftermiddagen. Udover det der frugtmos, så får de fluer, og der sidder en lille flue lige et eller andet sted. Der. Ja. Den sidder der. Den bliver nok spist i nat. Men med den når at stikke af. Så jamen, det er ikke døde fluer, det er nok bare fordi de er skidt. Og ved siden af det her terrarie, så har jeg det her terrarie stående, som absolut ikke var super lækkert, da jeg fik det. Men inde i det her terrarie, der sidder der altså et lille fireben, som nu sidder deroppe bag pinden. Den er nok lidt svær at se, men fordi den nærmest ligner det der kork, der den sidder på. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder, men det er en af dem, der får gult hoved og blå krop. Og den bliver nok heller ikke meget større end de der 6 cm, som den er lige nu. Der skal jeg bare lige have fundet en hund. Og så se, om der kommer noget ud af det. Og måske have fundet et større terrarie inden for kort tid. Men ja, så må vi se. Men i hvert fald så håber jeg på, at der kommer unger med dem her i løbet af december. Måske november. Måske oktober, hvis jeg er heldig. Men nok først der i slutningen på året. Og det bliver nok samtidig med, at jeg får unger med rosenboagerne, som jeg også lige har købt her for et par dage siden. Ja. Så udover dem, så har jeg 3 kornsnoge og en skæggegame. Og det er egentlig, hvad jeg har. Men jeg skal nok lige smide nogle billeder på, eller noget video på, hvis de ligger æg, eller hvis det skal et eller andet spændende.